Hej, Snappe. Vi vil bare gerne lige sende en hilsen fra Bondi Beach. Det her, det er Simon. Simon kunne for 92 dage siden ikke finde ud af at koge pasta. Se ham lige nu. Så har vi lige været ude at dykke, og vi har set blæksprutter, vi har set dragfisk, en masse smørfisk, og det er super fedt. Det er mit job at svare på alle spørgsmål i det her omkring den natur. Hej Aske! Hej Aske! Nu er vi så i gang med at hike, efter vi har kajakket. Tiden den går ud nu. Det går stærkt.